Når du test lygter her. Det vi har her, det er en H4 halogen med en Osram Nightbreaker i. Det er en helt ny parabol, eller helt ny lygte indsats, så den har kun lige kørt 4.000. Det har lidt at sige til den her test. Gamle havde kontra den her, er der meget mere knald i den her. Så det bliver ikke op meget bedre, hvad skal man sige, med original lygter end det vi har her. Så har jeg noget LED her. 3 styk. En 10 watt kørelys. 18 watt spot. De to her har jeg kørt med hele den her sæson og noget sidste sæson. Det er du. Så har vi lavet os faste her. Er noget 40 watt her. Der er røv meget spark i den her i forhold til den her. Den vender vi lige tilbage til. Jeg er ved at måle lidt på de her lygter her. Fordi lover det, de oplyser. Er den her nu på 10 watt? Er den her på 18 watt? Er den her på 40? Der er svaret ja, nej. Eller måske. Så har vi opgivet nogle lumen. Watt, det er en måde, man måler, hvor meget strøm vi bruger. Så har vi lumen. Det siger noget om, hvor meget lys, der kommer ud af den. Den her, den er på 700 lumen, den er opgivet til. Den her er opgivet til 1260, og den her er opgivet til 3200. Den her har jeg ikke nogen helt nøjagtig opgivelse på, men det jeg har googlet mig frem til, det er, at vi ligger lige omkring de 1000. Det passer så meget godt med det jeg har. Jeg har lavet lidt test bare lige i haven her, og det jeg kender med de tre her, jeg kender i forvejen, så passer det meget godt med, at den her det er den, der er mindst lys i. Så kommer den her, og så kommer den her, og den her. Den her så har tre gange så meget som den her, det er altid svært at vurdere, fordi det har noget at gøre med spredningen at gøre, fordi jo mere man spreder lyset, jo mindre lys vil man få ud i længden, fordi det er større kvadratmetermæssigt areal, du skal oplyse. Den her det er et spot. Den her det er det, der hedder float. Det vil sige, at den er spreder forholdsvis meget. Det var helt bevidst, at jeg har valgt det, fordi det jeg havde behov for, det var ikke, at jeg kunne se 5 km frem, det var, at jeg kunne se mere i bredden på det område, jeg havde, hvad skal man sige, for et langt lys på den her. Jeg kunne se langt nok frem til, når jeg kørte offroad. Det er beregnet til offroad, alt det her. Det var, at jeg gerne vil have mere lys lige foran cyklen på det område, hvor jeg havde lys i forvejen. Jeg er ikke interesseret i, at jeg kan se, hvad der foregår 2 km frem. Det er fuldstændig uinteressant i den sammenhæng her. Sådan en almindelig lygt her, det giver egentlig det rigelige lys til mit kørselsbehov i hvert fald. Det giver rigelige lys til det område, jeg skal se i længden. Det er bare, at jeg vil godt have mere lys på det område, den her den lyser op. Men som sagt, jeg har været målt lidt på det her. Jeg har målt, hvor meget strøm, hvor mange watt, de bruger meget effekt, de fyrer af. Som jeg sagde før, det passer ikke helt overens med, hvad de opgiver til, eller gør det nu også det alligevel. Vi kan se 10 watt'en her, det er den lille. Den optager lige omkring 7 watt. Så har vi 18 watt'en, det er 15,5. Det er cirka tal det her. Så er der 40, omkring 32, og så 55, det er nærlyset på H4'en. Det er så 52,6. Og så, det lange lys, det er så 60 watt, den skulle give det så 57,3. Det er jo så fint nok, og så var det, jeg tænkte, jamen, når nu de her, de giver så meget mindre, end det, de egentlig er opgivet til. Hvad kan det skyldes? Er jeg blevet snydt, eller hvad? Eller kan de ikke finde ud af mål, dem jeg har købt dem med? Der skal lige siges, de lamper, lygter her, LED'en, de har en driftsspænding fra
9-10 volt op til omkring 30-32 volt. Så tænkte vi, så må vi hellere prøve at måle. Og nu så den her 40 watt, lige med det er den nyeste, jeg har ved at måle lidt på, der har jeg så forsynet den med 9 volt. Og så op til 30 volt i 2 volt steps. Og så har jeg så målt, hvad effekt optagelsen den er. Og der kan du se den her 40 watt LED, jeg har købt. Hvis jeg sætter 9 volt til, så er der 30 watt, det bruger. Og det er jo sådan set det er 10 watt mindre, det den opgiver til, så der er du snydt godt og grundigt. Men sætter jeg nu 30 volt til, så bruger den så 56,2 eller 46,2 watt. Så der har jeg sådan set fået 6 watt mere, end det jeg har bedt om, eller er blevet lovet. Men man kan se, jo højere spændingen er, jo højere er wattforbruget op. Og så var det, jeg begyndte at tænke, hvad er det, der går galt der, eller hvad er der sker? Så jeg har været ved at snakke med nogle folk, der ved noget om elektronik. For at få bekræftet en eller anden teori, jeg havde om, hvad der er, der går galt. Fordi de LED-celler, der sidder i her, der sidder jeg ikke, om man kan se det her. Der sidder 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. De har en driftsspænding på et sted mellem 4 og 5 volt. Og det vil sige, at når jeg for eksempel sætter 9 volt til, eller jeg sætter 12 volt, eller 24, eller 30 volt til, så skal den spænding jo reguleres ned til de 5 volt, 5 til 4 til 5 volt. Og det er sådan set det går galt. Eller, det er det, der er forklaringen på det. Det er, at den regulering, den hvad hedder det, når du laver sådan en regulering der fra for eksempel helt op fra 30 volt, og så ned til, hvad hedder det, 5 volt, det er ret voldsomt. Der har du et stort tab, og det tab, det bliver opsat i varme. Og varme, det er det samme som effekt, og det vil sige, at man, det er derfor, at vi har de 46 watt med 30 volt. Så hvad skal man sige, hvis jeg sætter 24 volt til den her, så overholder den alt det, som den de har lovet med de 40 watt. Så er den så opgivet til, hvad kan man sige, det kan man ikke rigtig brokse over. Så kan man så diskutere, om det er reelt med de 40 watt, altså det er det, den bruger jo, selv hvis det er 24. Så kan man så diskutere, om det er så reelt nok. Fordi, jamen, hvor meget blev så afsat i hvad hedder det, til selve lyset. Hvis du tager en ganske almindelig god gammeldags glødepære, der er, hvad hedder det, 90% af den effekt, den optager, det går til, hvad hedder det, varme, og det sidste 10%, det går til lys. Så det vil sige, hvis du har en 100 watts pære, altså sådan en ganske almindelig glødepære, som der sidder til dit stoplys, der sidder dit blinklys, så hvad hedder det, 90% af den effekt, den optager, den går til, hvad hedder det, til varme, og resten lidt til lys. Så de her 21 watt, du fyrer af i, hvad hedder det, i stoplyserne og bremser, der er det ikke, der er ikke ret meget, der egentlig går til lys. Men de har også opgivet, hvor mange lumen de her lygter de giver, og det har jeg altså ikke mulighed for at måle desværre, fordi det kunne have været rigtig interessant at måle, hvordan, om det så også, hvad hedder det, om vi så kommer nærmere, den her den bare kommer i hele taget, i nærheden af de 3200 lumen, som den opgiver til. Men hvis jeg sætter 9 volt til, eller sætter 30 volt til, det er de spændinger, jeg har kørt med, og alt muligt egentlig, men det er lige meget, hvad jeg egentlig gør, så kan jeg ikke se med det blotte øje, at der er forskel i lysstyrken. Og de her elektronikfolk, jeg har snakket med, de siger også, det kan godt være, at der er en lille smule mindre lysudbytte fra 30 til 9 volt, og jeg ikke kan se det med det blotte øje. Fordi sådan, den måde, en LED den virker på, det er, at når den begynder at komme op til dens max spænding, så bruger den voldsomt meget mere strøm, det vil sige, den bruger voldsomt, altså effekten bliver meget voldsomt større, uden at du får ret meget mere effekt ud af. Men kører du rundt ned i det lave spænding, hvor den kører, der er lige omvendt. Så
Så umiddelbart, så er det rigtig fint det her, men nu er vi jo så ud, og så har vi jo taget nogle billeder ude i, hvor det er mørkt. Og det tager jeg med et stillbillede kamera, altså sådan et godt gammeldags kamera, og det kører vi på manual mode. Og så kan vi nemlig se, hvor stor forskel der er imellem de forskellige løfter her, fordi vi kører auto. Så vil kameraet gå ind og kompensere for den lille bitte lysvinkel, der kommer den her, kontra den store lysvinkel, du får derfra. Så derfor der kører vi på manual. Det vil sige, at indstillingen er fuldstændig ens ved alle lygterne her. Og det vil sige, at man har en rimelig god sammenligning, i hvert fald det bedste, man kan lave. Hvor man så kan se, jamen, hvor lidt kan den her lyse op, og hvor meget kan den her lyse op. Så det er det, vi vil gøre nu. Jeg vil pakke sammen, og så vil jeg køre ud i den militære øvelsestræning, vi har herude. Og så vil vi stille det her op, og så vil vi få taget nogle stillbilleder, så vi kan lave en rigtig god sammenligning imellem, hvor meget de her de giver. Ja, så fik vi lavet testen over i øvelsesterrænet og på grusvejen og arbejdet med ind i skoven op. Altså der er ingen tvivl om, at der er stor forskel mellem de her lygter her. Og så er spørgsmålet så, hvor meget lys man kan have behov for. Den her, den vil jeg sige, den er rigtig god som kørelys for at gøre opmærksom på, at du er der. I dagtimerne, når vi kommer hen i aftentimerne, så synes jeg ikke, det giver ret meget mere end den her. Selvom den blænder en del mere end den her, det er sådan set det, der får det lidt, når du bruger kørelys. Ikke at det er generende, men i hvert fald folk de bliver opmærksom på dig. Den her den er rigtig god i skoven, der har jeg brugt den flere gange. Den her den er jeg meget spændt på, hvordan den bliver. Det jeg har lagt mærke til nogle gange, det er, at hvis du kommer kørende, og du så har et hul. Prøv at tage her. Forestil dig, at du så har et mindre hul her i vejen. Så
kommer her, så det lyset bliver kastet hen her, og det vil så sige, at hullet det bliver mørkt. Du kan ikke se, hvor dybt det er. Det er faktisk det, der er den store udfordring, når man kører om aftenen på en grusvej. Synes jeg, det er det der med, at du kan ikke se, hvor dybe hullerne er. Du kan ikke se omgivelserne på samme måde. Og der er jo så det plan med den her, eller den her, jeg har to, jeg ved ikke om begge to kommer på. Men i hvert fald med den her, det er, at den skal op og sidde højere op, så den kan lyse lidt mere nedad, og det vil sige, at vi kan få en knap så stejl vinkel til de her huller. En ting også, så den her, den har sådan meget smalt lys. Noget, der minder lidt om det lange lys på den her, og de to andre her. Den her, det er kun sådan spredt ud lys, altså det, der kalder float. Den her, det er en blanding af float og spot. Det gør, man får noget lys ud til siden. Det er en rigtig stor fordel, når man kommer ind i et sving. Det er jo ikke noget, at man kan se en hel masse lige ud. Hvis der er sving, det går den vej. Du kan ikke se, hvor du skal hen af. Så det er en fordel at få noget lys ud til siden op. Så man simpelthen kan se, jamen, hvad er vejen, når man skal dreje, specielt på sådan en, nu har jeg en Transalp, der styr og lygte hænger ikke sammen, fordi der er kåbe på. Så der er en fordel i hvert fald at få noget lys, der kan sprede ud til siden, så når der kommer et sving, at du kan se omkring svinget. Det er faktisk meget det, de bruger på mange nye biler, med at du har to lygter hernede, der så lyser op alt efter hver side, du drejer til. Det er, jeg har input til det her med LED. Den første vat her, den er helt spændt på at få på. Jeg glæder mig helt vildt. Og så komme ud og drønne og bruse om aftenen. Det var det. Kan I hygge jer?